Så er jeg kommet hernede til smukke Maja Fjord hernede. Lige nu så er vi noget, der hedder Katbjerg Odde, og tænker, at jeg vil give første skud. Startet med så en, ja, I ser her, Hansen Silver Arrow hedder den vist, eller sådan noget i den stil. Sådan lidt Tobis-agtig noget. Hvor vil jeg spille med lagt noget her. Vi er, ja, slutter august her nu, så skulle gerne være masser yngel og sådan noget her i fjorden nu, og så hørte det de bange farver. Så det tænker jeg, vi giver skud. Og hvis det ikke virker, så har jeg også lidt andet skud i bussen. Lige bussen til, så jeg tænker bare, at jeg får registrance, og så skal vi bare ud fisk. Så følg med og se, om jeg fanger en havre i dag. Så er der fisk på. Jeg ved ikke, hvad det er. Måske en lille havre eller sådan et eller andet, men et eller andet er der på. Hvad har vi her? Ja, ja. En lille havre. Meget lille en. Men der er der fisk. Hvad så lige der? Røft det. Selv ikke stor nok overhovedet. Men det er den. Min første havørred heroppefra. Og min anden havørred i hele mit liv. Man skal selvfølgelig have friheden igen nu. Røft det. Røft det. Fin havre. Sådan der. En fin lille havre på en 30 cm eller sådan noget, der skal skyde på. Så skal vi spille her friheden igen. Hvad? Perfekt, så lykkedes det også mig at få en havre her i maj af fjor, som jeg også har kæmpet for i, jeg tror, jeg har været heroppe i hvert fald 70 timer eller sådan noget. Så min anden havre nu. Så det er super fedt. Så vi skal bare ud og se, om der ikke er nogen flere. Og den blev taget på den her knæk, den her mission her. Så lad os bare komme ud og se, om der ikke er nogen flere. Faktisk lige overhugge igen. Der er der også. Og der er fisk. Og den her er altså lidt pænder end den anden. Hvad har vi her? En lidt mindre havre. En lille havre igen. Den slap sig der. Men en havre igen var det der.